attention. Jeg var virkelig, vi skal have noget lækkert i dag. Sande eller pizza. Okay. Hvad er så det? Det er sundt og sådan lidt forskelligt. Nej, ikke mælk. Jo, det er sundt nok. Hvad er det, jeg skal så hurtigt på arbejde? Ej, den er hård. Okay, det smager virkelig dårligt. Og det her smager mig. Gennem tusind år, vi gennem tusind vis af kampe. Har du kun bøje? Vel, skat, jeg tager på arbejde nu. Medicinen står ved siden af dig på bordet. God bedring, vi ses. Så hører jeg mig sygt.